Hej, så er vi taget en tur i Thy Sommerland. Vi skal ud og hygge os lidt, og vi tænker, at det vil lave en lille video om. Husk at abonnere på kanalen, og husk at give den her video et like, kommentere, og så gerne lige tryk på klokken hernede, så får I de nyeste videoer. Så, men følg med. Nå, hvad prøver vi først? Det ved jeg ikke. Vi prøver en Fanta først. Ja, vi prøver en Fanta først. Hvad er for en forlystelse? Skal vi ikke lige tage den, der drejer rundt? Jo, vi tager den, der drejer rundt. Vi ikke fik prøvet Så Randi, så er vi klar. Ja. Er du klar? Det bliver godt. Au! Ja, det bliver faktisk godt. Hvad synes du? Den var sjov. Ja. Den kan jeg godt lide. Ej, man får lige lidt... Men jeg bliver ikke så rundtastet, som jeg tror, jeg bliver. Nej. Skal I sidde her? Var den god? Ja, det synes jeg. Ja. Kom Mathilde, kan du ikke lige løbe derhen? Nej. Nå, hvorfor ikke? Det er kun støvregn, der kommer. Nej, det er ikke. Nå, okay. Har du lært det på en hård måde? Ja. Men så kan du Mathilde, hvad finder du ud af her? Der. Vi er der, ja, og vi skal over mod landvandet Ja, så tænker jeg... derovre. Vandtemperaturen er 21. Det er åbent fra 12 til 16. Så her skal vi jo gå hen og kigge her, hvordan det ser ud herinde. Det ser lidt sejt ud. Ja, vi ses. Man må ikke få en ekstra tur, man må ikke. Vesomix har jeg været. Nej, det er noget. Nej, det smager nemlig godt. Har du nogensinde smagt det? Ja. Nej, du har ikke. Hvad smager det af? Det er appelsin og cola. Hvad smager det så af, Randi? Appelsin og cola. Ja. Med lemon, for jeg har været. Ja, så selvfølgelig. Jeg fik virkelig meget sol i øjnene. Ja, så du sidder lige og gør dig malig her? Ja. Fedt. Og med udsigten herude til? Ja, det er lækkert. Ja, ikke? Fedt.
Og hun er oppe og... Ja, jeg tog den her, for jeg tænkte, børnefamilier skulle nok gerne være med ved vandet. Ja, og hun er ude og... Hun er ude at klæde om, og så kan vi også se hende, når hun kommer ud. Ja, så kommer de ud her. Så er der hentet en kaffe latte til Randi. Så nu er jeg på vej ned i Vandal, hvor Caroline Mathilde hun bader, og hvor der er Randi hun sidder og slapper lidt af. Og ja, så må vi se, hvad vi skal, og hvor lang tid at Caroline Mathilde hun vil være i det her badevand. Det vil være på det sidste. Der er lige, jeg tror vist kun i morgen, ellers så er der ikke noget åben vandland resten af året. Men så kan man jo komme næste år. Så ja. Og så fik jeg Grito lige en tur ned. Men ja, vi må se om hun kan lide den. Der er dog ikke sirup i den her. Så må vi se om hun kan lide den. Nok om Mathilde. Nu har du været her i badeland i 1,5 time eller sådan noget. Hvad synes du om det? Fedt. Hvad er den bedste? Wild River. Wild River. Hvad laver man i den? Ja, nu er det ved at blive interviewet her. Hvad laver man i Wild River? Det er nærmest ligesom en rafting, bare i badering. Okay, cool. Fedt. Det er den bedste. Og Black Hole? Med sådan nogle kæmpe huller. Eller nej, sådan nogle kæmpe sving. Ja, okay. Så den er fed? Super. Godt. Ja, og du får lidt at spise, kan vi se. Det er godt. Nej, det blev 4. Nå, det må vi lige tjekke efter, når vi rigtig det var det 4 ture. Altså, okay, så kigger vi. Ja, ikke? Er det lige De er ude på den første tur nu, ikke? Det er så anden tur, ikke? Og det er så tredje tur, de er ude på nu, ikke? Ja, og så stopper de nemlig her bagefter. Det gør de nemlig ikke. Nej, det gør de nemlig ikke. Ja, nu skal I bare se. De stopper. Ja, de stopper efter den her tur. 4! Husk at få det med i videoen, Alex. Ja, jeg havde ikke lige talt til 4. Jeg havde kun talt til 3. Jeg er jo sikker. Nå! Okay, nemlig.
Den, der er ikke så langt kø. 0 til 5 minutter. Hvad går du ned af? Den er bare altså, det er en af de bedste drops, synes jeg. Fordi den er så lang tid, du dropper. Ja. Så jeg ser faktisk, jeg lukker ikke øjnene. Nej. Hvad er vi skal op i nu, Randi? Speedy Gonzales. Ja, den er sjov. Ja, det er. Jeg kan godt lide den. Den er meget simpel, og så den er meget god. Ja. Så det er bare afsted. Og den kan alle jo prøve. Der er ikke nogen sådan rigtig højde ved det. Det var børn, der også prøve det. Kilo. Ja, max 150 kilo, så. Ja, vi har kapløb her. Og kan vi til, hun blev spurgt, hvem hun vil køre med? Randi eller mig? Og hvem valgte du? Dig. Yes. Men vil I sidde med den? Ja, det kan vi godt. Så drikker vi, mens vi kører. Vi vejer mest. Yes, og vi vinder. Loser. Nå, jo, skal vi ikke gøre det? Okay. Kom op på hånden. Yes. 2, 1. Haha, vi vinder! Vi kom langt op. Nu de må komme op. Vi vandt. Så skal jeg overraske. Og så må vi se, om de kan lide det, jeg putter i. For de tror, jeg putter cola i, og det gør jeg ikke. Sådan der. Så har vi en lyserød ind her, de kan slet ikke, de kan garanteret ikke gætte det. Men vi prøver lige at se, om de kan gætte det. Nu når de får det, inden at de skal smage. Se om de kan gætte, hvad det er. Hej. Nå, nu skal I gætte, hvad har jeg puttet i den her? Jeg tror, det er en Sprite. Du tror, det er Sprite. Hvad tror du, det her det kan være kommet til det? Kan man sige, hvilken smag oven i Sprite, eller må vi Ja, gætte det, når vi har du må smagt? også gerne give en smag oven i Sprite. Men må jeg ikke det, når jeg har smagt? Hvis jeg gætter rigtigt på, det er Sprite, men så du var kan lidt sej, hvis du gætter det rigtigt nu. Okay, jeg tror, det er Sprite med jordbær. Sprite med jordbær, hvad Men jeg tror vil du? gerne have lov til at smage. Ja. Det tror jeg egentlig også. Sprite med jordbær. Ja. Hvad smag? Den er i hvert fald rød. Og så skal I smage begge to, inden I gætter. Okay, så gætter du bare. Uden... Er der ingen brus i? Du skal... Nej. Ej, det smager ret dårligt. Det smager jordbær. Men det er ikke Sprite. Er det Bubble Free Fanta med jordbær? Nej. Er det Bubble Free Sprite med jordbær? Nej. Nej. Er det Ice Tea med jordbær? Nej. Altså. Jeg har set til noget, at man kunne få saftevand. Eller juice eller et eller andet. Et eller andet, som der ikke var sodavand. Er det meningen, der skal være boble? Nej. Jeg ved det ikke så. Skal jeg sige det? Ja. Det er rigtigt, det er med jordbærsmag, men det er Powerade. Jeg kan ikke lide det. Nej, så er det godt, du har din valg. Kan du lide den, Alex? Jeg har ikke smagt den. Nå. Spændende. Jeg kan bare godt lide Powerade. Den er meget, meget jordbær. Mm. Ja, det er jordbær. Husk at subscribe, tryk på klokken, og så ses vi jo i næste uge. Ja. Hej. Hej.